og velkommen igen til min nyhedskanal. Der har jeg Pelle med. Jo. I dag skal vi ud i byen. Den her gang skal vi på en helt anden vej. Nej. Kom. Nej, du skal ej. Det viser et mega sygt vejr. Spise det. Så er vi her, hvor vi er. Heldig hest trække. Det skulle jeg også være. Er det? Det er rigtig lærligt. Nej, jeg kunne strikke. Men for jeg ser ud som om der er langt hen til. Ej, gjorde du lige det? Nej, det var ham. Hvor lang tid kom? Mange mennesker. Kun mig. Okay, kom. Ja, det gør han. Der. Nej, han er ikke engang i YouTube. Men han er lækker. Nej. Han er sgu da lækker end dig. Nej. Jo. Hvor er du mærkelig? Hej. Så har I fandme gået langt. Jeg kommer op i det der træ. Jeg skal lige vise dig, hvordan det er. Jeg kan se, så skal den kravle op i træet. Men der bor også ulve. Det er mærkeligt, der bor ulve herude. Det er nemlig prøvet at være her. Jeg er ligeglad. Kan du ikke? Jo. Så gør det. Jeg kan lige varme op. Sæt den på pause, Elias.